tiders bedste sange. Radio Alpha. Formiddag ved foden, det er fredag, og vi har besøg af Jens Rohde. Velkommen til, Jens. Tak. Nummeret, vi hørte her, det, du har blevet bedt om, og om der var noget musik at spille for dig, så sagde du, jamen, Car Park North, det ville passe mig fint. Men det var ikke Car Park North, det var som Jens Rohde selv med Transparent and Glass-like, sunget af dig i Showtime i 2005. Kan du huske, hvordan det var? Ja, det kan jeg. Nu var det faktisk et andet nummer, jeg havde bedt om, det der med Stine Bramsen, men fred være med det. Den får du lidt senere. Det synes jeg simpelthen er så suverænt god musik. Men ja, selvfølgelig kan jeg huske det, fordi det er en af de sjoveste oplevelser, jeg har haft. Og mange skuespillere blev slået ud af dig, og man tænkte på, at de har gået på skuespillerskole og lært at synge, men du kunne jo bare i virkeligheden synge, og du vandt hele det hele, og Danmark lå for dine fødder i forbindelse med det. Ja, det ved jeg ikke, men ja, jeg vandt det hele, men det var jo også fordi, jeg havde en fantastisk god instruktør, som havde en super god idé til, hvad vi skulle, og han sagde, at du skal prøve at sådan træde lidt ud af boksen og lave noget, som ingen forventer. Og så har jeg altid været ret vild med det nummer der, og så fandt vi det, og fandt ud af, at den lå ret godt til min stemme. Og så tog vi bare den. Skal man være sådan lidt af en underholder? Fordi jeg har sagt tidligere i programmet, at jeg får besøg af Jens Rohde, som er underholder og politiker. Men skal man gerne være lidt af begge dele for at kunne slå ordentligt igennem i politik? Jamen jeg ved det ikke. Altså, der er jo mange måder at arbejde med politik på. For mig har det altid ligget naturligt at give politik et skævt smil med på vejen, fordi politik er alvorligt, og det skal man have respekt for, men det må aldrig blive selvhøjtideligt. Og jeg har jo spillet teater og været kirkesanger og spillet i bands og lavet radio og sådan noget tidligere, før jeg gik aktivt ind i politik, så det har bare altid ligget naturligt for mig. Jeg tror, det vigtigste er, at man gør det, som falder ind naturligt. Men det, at du er sådan lidt af en underholder, det har været sådan, jeg kan huske tidligere, da du var politikordfører og sådan noget, så var det altid godt. Kunne man bare få fat i Jens Rohde, så kunne man altid få en eller anden skæv bemærkning. Ja, men det er et missil. Og hvad, ja, og hvad, ja, for eksempel, ikke? Ja. Og det, det var jo også, det gjorde også, at medierne brugte mig ufatteligt meget. Ja. Og jeg kunne stort set aldrig slå op i en avis, uden at jeg kunne se mit navn, og mange gange var det jo også på forsiden. Og det var jo også fint, fordi jeg skulle spille en rolle også for partiet på det tidspunkt. Og også være det her boldværk over for Anders Fogh Rasmussen med de kugler, der blev sendt mod ham. Men jeg blev simpelthen så træt af at læse om Jens Rohde i avisen, at jeg skulle have en pause for politik. Og så blev det radio, men så blev det så EU bagefter. Og der kan man så sige, at mange indenrigspolitikere, de er så også taget til EU. Men du har jo altid været der på en eller anden måde. Du lavede radio nede i EU, det hed EF dengang, og du fik tilnavnet EF Jens. Det var dengang, det hed, det ikke hed EU. Så hed du EF Jens, og så måske er du virkelig den eneste rigtige europæiske politiker herhjemme. Alle de andre, de er sådan, det tager vi også ned. Ja, det ved jeg ikke. Det må andre svare for, hvordan de har det med det. Men ja, den europæiske sag har ligget mit hjerte meget nær, siden jeg var de der 16, 17, 18 år. Og det var en gave for mig at blive ansat på Radio Viborg til at skulle lave EU-stof, eller EF-stof, som det hed dengang. Og så meldte jeg mig jo senere ind i Venstre, fordi Uffe Ellemann fik bevæget mig ved sit mod til at rejse sig op for fællesskabet på fællesskabets præmisser. For dengang var der altså også historier om krumme agurker og mangel på opbakning til projektet og nødudgangsskilte og granatæbler osv. Men vi havde en Uffe Ellemann, som aldrig svigtede, når det handlede om at tale om det her fællesskab, som er udbredelse af fred, frihed, demokrati, menneskerettigheder, retsstatsprincipper, vækst og velfærd til millioner af mennesker i Europa, efter at vi stort set på det her kontinent i al menneskelig historie har smidt hinanden i massegrave. Og det synes jeg er en fantastisk historie, og den synes jeg bliver fortalt for lidt. Nu skal du have, vi skal snakke videre med dig om lidt, nu skal du have Stine Bramsen. Hvad er der med hende der, Stine Bramsen? Du synes, hun er fantastisk? Vi skal høre hendes prototypical. Jamen, jeg synes, hun har en ret god stemme, og det er et af de mange,
mange store talenter, som er på den danske musikscene i øjeblikket. Jeg synes, den danske musikscene i den grad lever. Og det er dejligt at høre for en, der var levet af at høre musik og spille musik i radioen i 80'erne, hvor den danske musikscene også levede i, hvor alt kunne lade sig gøre, som jeg tror, Sanne Salomonsen har sagt det. Jeg synes virkelig, at der er noget kvalitet at hente i musikscenen, og Stine Bramsen, hun har en stemme, som går lige ind i hovedoven hos mig. Her fik vi Stine Bramsens Prototypical, et rigtig flot nummer her, som Jens Rode har valgt. Jens, han er på besøg her i Formiddag med Fod. Jens, vi skal, du kan ikke gå herfra uden at, og det vil du også rigtig gerne fortælle jer om en af dine mærkesager, det her med de her afgifter i forbindelse med telefoni og datatrafik. Det er jo en af dem, du har sådan brændt for. Fortæl lidt om, hvad er det, der er sket på det område? Jamen, det er faktisk noget, det er allermest stolt af, at jeg har fået gennemført. Fordi sidste år, der gik jeg til kommissionen og sagde, at vi bliver nødt til at fremsætte et forslag, der stopper de her roaming-afgifter. Altså hver gang du tager over grænsen, så får du en sms. Nu skal du passe på, for datatrafikken er dyr. Ja, så jeg har fået lavet sådan en Anker Bøje-lov. Det er jo synd for, du har ikke noget for lavet inden Anker Bøje, han brugte det. Ja, det er jo synd for Anker Bøje, vi ikke har fået det gennemført inden. Ja. Men det er sådan, at hvis du går på nettet fra din telefon eller iPad, når du kommer over grænsen, så betaler du 698% over kostprisen. Altså ikke engang Vigitasker, tror jeg, har så stor en avance. Og det lykkedes så at få kommissionen overbevist om, at vi skulle prøve at tage et opgør med det, hvis jeg kunne skaffe et flertal for det i parlamentet. Og til at starte med var der 600, der var imod, og der var lige knap 100, der var for. Det lykkedes her i april måned efter et års intenst arbejde at sikre et flertal for 600 for at forbyde roaming-afgifterne. Og der var kun 58, der stemte imod. Og det betyder, at vi fra 2015, formentlig den 15. december, der vil du aldrig mere, når du tager over grænsen, få en sms om, at nu koster det det, og nu koster det det. Det koster det samme at tale i telefon eller gå på nettet fra din iPad eller iPhone, eller hvad du nu har, hvad enten du gør det fra Danmark, eller Tyskland, eller Frankrig, eller Spanien, eller Italien, ligegyldigt hvor du gør det i Europa. Og det er for mig symbolet på, at vi der kan få skabt et indre marked, også for digitale ydelser. Er det sådan nogle ting, Jens, der skal være med til, at den almindelige danske borger begynder at interessere sig lidt for det her EU? Fordi nogen er i hvert fald meget interesseret i Folketinget, men man tænker slet ikke på, at det der langt væk, at det har en meget større indflydelse, end Folketinget har. Altså, mange ting bliver bestemt dernede, som præger din dagligdag. Det tænker folk ikke over. De går meget op i Folketinget, men de skulle faktisk gå mere op i EU. Jamen, det ved jeg ikke, om det man skal også, fordi international politik er drøven kompliceret. Ja. Altså, jeg kan godt sige dig, selvom jeg har været EU-interesseret i mange år og har arbejdet dernede, da jeg kom i parlamentet de første 3 år, var en lang frustration. Det var en læringskurve, der var så stejl, at jeg aldrig har oplevet noget lignende. Fordi det er så stort, og fordi international politik er så kompliceret med alle de forskelle, der er. Så jeg går ikke rundt og begræder, at folk ikke render rundt og tænker EU. Og det første, de tænker på om morgenen, når de står og børster tænder, det er, det er godt, vi har fællesskab. Det skal man lade være med. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at dækningen var lidt bedre, men det er jo sådan mere demokratisk af hensyn. Og så er det jo rart nok, at vi en gang imellem måske også kan lave nogle ting, som har en konkret, positiv betydning for ikke bare virksomheder, men også den enkelte borger. Og der er det her jo et godt eksempel, synes jeg, på, at EU kan gøre en forskel for dig. Så roaming, det overskygger de krumme agurker, kan man håbe på? Ja, det må jeg. Ja, jo. Jamen, altså, de krumme agurker, nu findes der faktisk ikke noget direktiv længere om de krumme agurker. Og det var også et dansk forslag dengang, det kom ligesom i 1992. Ligesom lakridspiber. Og der findes heller ikke nogen lov om lakridspiber. Det er myter. Det må meget gerne være en del af historien også. Der kommer der åndssvage forslag fra så stort et fællesskab. Selvfølgelig gør der det. Det kan jo ikke være anderledes. Alle har jo deres demokratiske, legitime ret til at kæmpe for deres synspunkter, som du eller jeg ikke nødvendigvis behøver at være enige i. Men det kan jo aldrig blive forudsætningen for ikke at være en del af det. Fordi
så skal man netop være en del af fællesskabet. Så har man nemlig en mulighed for at stille modforslag, eller komme med noget andet, eller få det helt ned ad brættet. Den eneste måde at få indflydelse på. Og man kan få indflydelse. Det er det, jeg faktisk gerne vil fortælle ved den her roaming-historie. Ja. Udover det er en god ting for den enkelte borger, at det faktisk godt kan lade sig gøre at ændre noget. Når jeg har haft politikere i studiet omkring EU, så plejer jeg at stille spørgsmålet, hvad er godt og hvad er skidt? Hvad er godt og hvad er skidt ved EU? Gerne tage det skidte først. Ja, men det kan aldrig blive et selvstændigt mål at flytte beslutninger længere væk fra borgerne end højst nødvendigt. Det, der kan besluttes lokalt, skal besluttes lokalt. Det, der kan løses nationalt, det skal løses nationalt. Men der er grænseoverskridende udfordringer i en globaliseret verden, som vi er nødt til at levere svarene på i fællesskab. Og så er man nødt til at flytte nogle beslutninger, desværre, længere væk. Det er bare en demokratisk udfordring. Det gode er, at den demokratiske udfordring har vi faktisk igennem mange år, faktisk siden 50'erne nu, formået at tage hånd om, således at vi ikke render rundt og slås. Således at der er en vis økonomisk stabilitet i Europa. Når der er økonomisk stabilitet, så er der også politisk stabilitet. Og politisk stabilitet, det er forudsætningen for, at vi har fred. Og det skal man altid huske. Det er ikke nogen selvfølge bare at kigge på Ukraine og Rusland og alt det, der sker lige i øjeblikket. Det er en løftet pegefinger og en advarsel til os alle sammen om, at vi bliver nødt til at have nogle fælles svar på nogle udfordringer, som vi måske ikke lige i går så, at de ville komme i dag og i morgen. Så kunne vi have stoppet her, men jeg skal lige sige, at jeg havde troet, at du måske ville have sagt, det her flyttecirkus, det var en af de dårlige ting. Jamen det er da også en dårlig ting, og specielt for os, der render rundt og bliver udskrejet som idioter, fordi vi flytter sådan rundt, og det er også fordi, det faktisk er temmelig irriterende, at vi skal pakke vores kontor ned en gang om måneden. Men det er jo noget, medlemsstaterne har bestemt, at vi skal. Parlamentet beder konsekvent faktisk bag et brev en gang om måneden EU's medlemslande om at få bragt en stopper for det der rejsecirkus, fordi vi ikke synes, at det er rimeligt på nogen måde, hverken over for os eller over for borgerne og miljøet osv., men det er medlemsstaterne, der ikke vil ændre det. Læs Frankrig. Og fordi Frankrig ikke vil ændre det, og der, det kræver enstemmighed, så er der ingen af de andre lande, der tør at tage det op. Så vi kan ikke rigtig gøre mere, end vi gør, og det er ærgerligt. Jeg håber, at medlemsstaterne på et eller andet tidspunkt, måske den danske regering, tør at tage det op på et rådsmøde, og så sige, skulle vi ikke bringe det her til en ende. Det tror jeg, rigtig mange borgere vil have respekt for. Det er fredag. Der er 2 dage til valget. Er du klar? Det er du. Jeg er så klar, som man kan blive. Jamen, jeg har været i valgkamp i 1,5 år. Ja. Så det er 1,5 års valgkamp efterhånden. Som, der har ikke været meget fritid her, i hvert fald de sidste halve år, vel? Nej, men slet ikke de sidste 1,5 år. Mm. Det er jo en kendt sag, at efter at jeg mistede min plads som spidskandidat på et landsmøde i Venstre, fordi jeg var blevet for pro-europæisk, at der har det været en lang kamp for mig. Og nu håber jeg selvfølgelig, at det går godt. Og ja, 2 dage tilbage til at kæmpe for stemmerne i. De skal jo med, men jeg skal ikke lægge skjul på, at jeg glæder mig til, at jeg kan lægge mig ned og sove i på mandag. Måske på 10 timer i streg, det vil blive dejligt. Tak fordi du kom. Held og lykke på søndag. Tak. Vi skal høre Supertramp, Breakfast in America. Det har du ikke noget imod, vel? Nej, Supertramp er også fantastisk. De er jo sådan lidt, deres tekster var jo sådan lidt anarkistiske. Okay. Og det kan, du ved jo, jeg er jo ikke god til tekster. Jeg jo... Nej, men det er de. De havde nogle fremragende tekster, som hele tiden satte spørgsmålstegn ved systemerne og den måde, man byggede det op på. Og det kan jeg godt lide som liberal, at man tør at sætte spørgsmålstegn ved det, der bliver udlagt som endegyldige sandheder. Så det er ikke en enhedsliste tekst, den her Breakfast in America, eller? Nej, men jeg har respekt for enhedslisten også, fordi de har også noget anarkisme i sig. Nu er der forskel på liberalisme og anarkisme, men der er også, der er også lidt fælles træk i det. Alle tiders bedste sange. Radio Alpha.